hvis I ikke tror på mig, så kan I se det der. Og det er altså det ægte. Ikke godt? Og nu må vi se, hvordan det går med mit karate-ting her i dag. Jeg vil i hvert fald få det sorte bælte. Vi ses! Den løber! Det er fucking lortedyr! Kan I se det? Det er fandme spooky, det der lortedyr, det er inde i min have. Kan I ikke se det? Det er fandme klamt. Det er pisseklamt. Det banker jeg ham lige. Jeg lader dig det bælte, din pik! Hvor er det? Der. Så kan I se så klamt der. Jeg banker det. Det kommer! Der tager vi tryllestav! Fuck, så klamt der. De skal da vide, de kommer efter mig. Nej! De kommer. Det kommer tættere. Det ligner en perker. Nu må jeg hellere banke ham. Det er det ikke for små børn. Så sluk kameraet. Her der har vi det. Lad os se, hvem det ægte er. Han er nok død nu. Vi slutter herfra. Hej. Ja. Så går vi så videre i min spændende historie om, hvad vi skal. Og okay, nu får Klamme Monster vores